velkommen til den her video. I dag har jeg farvet. Og her har vi modder. Hvad er det, vi skal lave i dag? Nej, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal taste-teste, og har du selv lavet? Og det er bare et lille bitte drop. Vi har noget citronsaft her. Og appelsinjuice. Og August, han elsker citronsaft. Men i dag vil jeg prøve at smage lidt. Vi har blandet lidt sammen her, som vi vil prøve at smage. Og vi skal huske at drikke det hele, ikke også, August? Det ser godt ud. Her har du lidt. Med citronsaft i. Med det citronsaft i. Men det er ikke så meget. Skål. Det er bare et lille bitte drop, ikke? Jo. Smager godt. Hvad er det for noget, modder? Det kan mig undgå. Jo, jeg kan ikke se mig. Skål. Men det smager virkelig godt. Ja, og det her med en anbefaling. Kom lidt citronsaft i jeres juice. Det er rigtig godt. Skal vi sige, at det var godt for i dag? Kan I passe på jer selv derude i sneen? Hej hej! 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 Den smager mega godt. Hej hej! YouTube-kanal.